Der var engang en dreng. Han var rigtig glad for god mad. Og det var derfor, at alle kaldte ham for smørbuk. Han boede ude i skoven sammen med sin far og sin mor. De havde også en hund, og den hed Guldtand. En dag, hvor han stod inde i køkkenet og bagte boller sammen med sin mor, så gød Guldtand noget så forfærdeligt ude i skoven, og mor sagde, Smørbuk, løb ud i skoven og se, hvad Guldtand gør af. Smørbuk han løb ud men han kom hurtigt tilbage igen. Mor, mor, det er helt forfærdeligt, for troldkællingen, hun kommer. Hun har hovedet under armen og sækken på nakken. Så skynd dig gemt dig ind under bordet, sagde moren. Og smørbuk, han kravlede ind under bordet. Og lidt efter, så kom troldkællingen ind i huset. Goddag, sagde hun. Er smørbuk hjemme? Nej, sagde mor. Han er ude og fange ryber sammen med sin far. Ah, det var der også som syv sørens, sagde troldkællingen. Jeg har en sådan en fin guldske til ham ned i sækken. Og Smørbuk, han sad helt under bordet, han kunne slet ikke tige stille. Han ville så gerne have den der guldske, så han sagde, jamen, jeg sidder jo lige herhen. Det var godt, sagde troldkællingen. Så kan du lige selv krave ned i sækken efter guldsken. Jeg har nemlig så ondt i ryggen, jeg kan ikke bøje mig ned. Og Smørbuk, kravlede ned i sækken. Og så snart han var der, så tog troldkællingen sækken, smed den op på nakken, og så løb hun af afsted tilbage i skoven mod troldehulen. Men troldkællingen, hun var jo en gammel kælling, og hun blev træt i sin ben. Så hun satte sig op af en stor træstup, og snart faldt hun i søvn. Se, det kunne smørbuk høre, og han begyndte at, og græs i sækken. Og snart havde han fået lavet hul i sækken, og han kravlede ud og puttede en stor træstup ned i sækken. Da troldkællingen hun vågnede, så smed hun sækken på nakken igen og gik med hurtige skridt hjem til troldehulen. Da hun kom hjem og opdagede, at det var en træstup, hun havde fået i sækken, i stedet for smørbuk, ja, så blev hun rasende. Den næste dag så sad smørbuk derhjemme og lagde kabale. Og moren, hun stod ude i køkkenet. Da guldtand igen gøde noget så forfærdeligt. Smørbuk, sagde mor, løb lige ud i skoven for at se, hvad guldtand gør af. Smørbuk, han løb ud. Men han kom hurtigt tilbage igen. Mor, mor, det er helt forfærdeligt. Troldkællingen kommer igen. Hun har hovedet under armen og sækken på nakken. Jamen, så skynd dig, kæmpe dig ind under bordet, sagde mor. Og snart kom troldkællingen ind i stuen igen. Nå, goddag, sagde troldkællingen. Er smørbuk hjemme? Nej, sagde mor. Det er han ikke. Han er ude i skoven og fanger ryber sammen med sin far. Ah, det var så om syv søren, sagde troldkælling. Jeg har ellers sådan en fin guldgaffel til ham dernede i sækken. Og smørbuk, han sad inde under bordet. Han kunne, han kunne, han kunne slet ikke tige stille. Han sagde, jamen jeg sidder jo lige her. Nå, det er jo godt, sagde troldkællingen. Så kan du lige selv krave ned i sækken og hente den guldgaffel. Og smørbuk, han kravlede ned i sækken. Og så snart han var der, så tog troldkællingen sækken, smidte den op på nakken og gik tilbage mod troldehulen. Hun blev træt ligesom til sidst, og så satte hun sig op af en stor sten for at hvile sig. Hun faldt snart i søvn, og da der smørbuk op, da smørbuk opdagede, hun sov. Ja, så begyndte han at krasse i sækken igen, og snart fik han lavet hul og kom ud af sækken. Nu puttede han en stor sten ned i sækken, og løb, så løb han selv hjem. Da troldkællingen hun vågnede, så smed hun sækken på nakken og tænkte, åh, han er tung, ham smørbuk, men så bliver der en dejlig smørbukkesuppe ud af ham. Og så gik hun hjem til troldhunden. Hun tog gryden, og satte det over komfuret, og da vandet kogte, så hældte hun smørbuk, som jo ikke var smørbuk, men sten ned i gryden, så det kogende vand det sprøjtede ud over det hele, og hun blev rødglødende af raseri. Den næste dag, så var smørbuk og mor hjemme i huset igen. De var i gang med at bage en kage, da guldtand igen gøde noget så forfærdeligt ud i skoven, og mor hun sagde til Smørbuk, løb lige ud og se, hvad guldtand sådan gør af. Men Smørbuk han kom hurtigt ind igen og sagde, mor, mor, troldkælling, hun kommer igen. Hun har hovedet under armen og sækken på nakken. Jamen så gem der ind under bordet. Og Smørbuk, han skyndte sig at smutte ind under bordet. Og snart kom troldkællingen. Goddag, sagde hun. Er Smørbuk hjemme? Nej, sagde mor, det er han ikke. Han er ude i skoven og fang ryber sammen med sin far. Det var som syv søren, sagde troldkællingen. Jeg har ellers sådan en fin guldkniv til ham ned i sækken. Og Smørbuk, han, kunne, han kunne slet ikke tige stille. Han sad der under bordet, og så sagde han, jamen, jeg sidder jo lige her. Nå, det var jo godt, sagde troldkællingen. Så kan du lige krave ned i sækken selv og hente den. Og det gjorde Smørbuk. Og som sidst, så tog troldkællingen sækken med smørbuk i og styrtede ud af huset og var på vej hjem mod trollehulen. Den her gang, da hvilede hun sig ikke. Hun gik direkte hjem til trollehulen. Da hun kom hjem, så sad troldedatteren i hulen. Og troldkællingen, hun sagde, troldedatter, kan du ikke lave noget smørbukkesuppe, så går jeg ud og inviterer gæster. Trolldatteren hun mente godt, at hun kunne lave smørbukkesuppe. Og så får troldkællingen ud af døren igen. Men da hun var væk, så tænkte trolddatteren, åh nej, jeg ved jo slet ikke, hvordan man laver smørbukkesuppe, så hvad skal jeg nu gøre? Men smørbuk, han havde jo hørt hende sukke over det. Så han sagde, trolledatter, luk mig ud så skal jeg vise dig, hvordan man laver smørbukkesuppe. Og troldedatteren, hun lukkede smørbuk ud af sækken. Og så sagde smørbuk, Troldedatter, læg lige dit hoved herhen på hukkeblokken, så skal jeg vise dig, hvordan man laver smørbukkesuppe. Og det gjorde troldedatteren. Og smørbuk, han tog øksen på væggen. Og så huggede han hovedet af troldedatteren, som var hun kylling. Hovedet rullede hen af gulvet. Og smørbuk, han tog hendes hoved og lagde den i sengen. Han lagde dynen helt op til hendes hage, så det så ud, som om hun bare sov. Så tog han hendes krop og puttede ned i den store gryde med kogende vand. Og så lavede han en dejlig suppe. Da suppen var færdig, ja, så kravlede han ud på taget af troldehulen. Og han havde taget træstuppen og den store sten med sig. Han sad lige der ved døren, og nu kunne han høre, at troldkællingen hun kom hjem sammen med en stor troldkæl. Åh, det skal blive dejligt med noget smørbukkesuppe, sagde troldkællingen. Og da de kom ind, så så de jo nok, at trolddatteren hun lå hen på sengen. Men de troede bare, hun sov. Så tog de gryden, satte den på bordet mellem sig og begyndte at spise. Troldkællingen hun tog den første mundfuld. Sikke dog en dejlig smørbukkesuppe, sagde hun. Men smørbuk han sad ude på taget og sagde, Sikke dog en dejlig trolledattersuppe. Hvad for noget? sagde trollene. Var der noget? Nej, det var der vist ikke. Så tog troldkalen. Han tog også en skefuld og sagde, sikke dog en dejlig smørbukkesuppe. Og ude på Taget, der sagde Smørbuk, sikke dog en dejlig dattersuppe. Og nu kunne de høre det. Og de for ud af døren. Og da de kom ud af døren, så fik troldkagen stenen i hovedet, og troldkaglingen fik træstuppen i hovedet, og de faldt begge døde om. Smørbuk, han kravlede ned fra taget og løb hjem til sin mor. Og der levede han dejligt, sammen med sin far og mor og guldtanden.